Du skal nu i gang med et dieselkursus, men du vil hurtigt opdage, at der er mange andre stoffer og genstande, som du arbejder med i din hverdag, der også er omfattet af ADR-konventionen. Jeg vil starte undervisningen med at fortælle om ADR, og hvorfor du er omfattet af uddannelseskravet. Kurset handler om transport af farligt gods, og sammen skal vi gennemgå lovgivning, regler og pligter, som gælder inden for området. I ADR's afsnit 1.3 kan man læse følgende. Personer, hvis opgaver vedrører transport af farligt gods ad vej, skal i et omfang, der svarer til deres ansvarsområde og opgaver, uddannes i de krav, der stilles til transport af sådan gods. Uddannelsen skal, afpasset den enkelte persons ansvarsområde og opgaver, indeholde følgende. Grunduddannelse. Personalet skal være bekendt med de generelle bestemmelser i reglerne vedrørende transport af farligt gods ad vej. Funktionsspecifik uddannelse. Personalet skal udførligt uddannes i reglerne vedrørende transport af farligt gods ad vej i et omfang, som modsvarer deres opgaver og ansvarsområder. Sikkerhedsuddannelse. Personalet skal i et omfang, som modsvarer risikoen for skade eller eksponering som følge af en hændelse, hvor farligt gods er involveret, uddannes i risiciene og farerne forbundet med farligt gods. Sikringsuddannelse eller terrorsikring. Uddannelsen skal også omfatte bevidstheden om sikring. ADR giver også mulighed for nogle undtagelser. Jeg skal her give dig et eksempel, hvor du helt er undtaget for reglerne om vejtransport af farligt gods. Du kan frit transportere op til 1000 liter dieselolie, hvis følgende betingelser er opfyldt. Transporten af dieselolien skal ske som en underordnet aktivitet i forhold til virksomhedens hovedaktivitet. Formålet med transporten må dog ikke være ekstern eller intern forsyning eller distribution. Den enkelte beholders kapacitet må ikke overstige 450 liter. Det skal sikres, at der ikke kan ske udslip af dieselolien under normale transportforhold. Meget forenklet sagt er en af forudsætningerne for at være undtaget altså, at den dieselolie, man transporterer, skal bruges til det arbejde, man selv skal udføre. Man er derimod ikke undtaget, hvis man er en person, der bringer dieselolie ud til folk, der arbejder på en byggeplads eller lignende. Er det så kun dieselolie, du kører med? Eller kan man forestille sig, at du også engang imellem transporterer trykflasker, eller noget benzin, måske en big bag, eller nogle sække med gødning, nogle bekæmpelsesmidler, noget syre eller baser? Hvis et eller flere af disse produkter virker bekendte, så transporterer du stoffer og genstande hørende til klasserne 2, 3, 5.1, 6.1, 8 og 9. Altså stoffer og genstande hørende til 6 ud af de 9 fareklasser. ADR er en konvention, der er indgået af alle lande i Europa. Konventionen beskriver de regler, der gælder, når der transporteres farligt gods på landevejene i Europa. Regelsættet er lavet for at undgå ulykker og begrænse skaderne.